Og så endelig, mand. Kom igen, Andy. A-kom. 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 Af for helvede. Jeg skal slå, mand. Okay. Kaka. Kaka, han skød i går. Det blev 5-2 til dig. Nej, 6-2. Godt lavet, Andy. Kom så, Alex. Det blev 5-2, ja. Det er ikke sådan. Alene på Alexander Sang. Det er sommerskole. Ej, satans! Kom igen, Trier, mand. Lad være. Det er song, du koger, mand. Det er song, syg en sang. Det er song. Gå nu væk ud af deres madder, mand. Kom ud og kom igen, eller hvad fanden? Hvad? Overtid, dommer! Godt lavet. Nej, jeg tror du filmer. Okay, nu slår jeg forkert.